Her der kommer en lille videoguide til, hvordan I kan hente Safari som en browser på iPhone. Jeg har en iPhone, så derfor er det kun det, jeg kan vise jer. Safari er en browser, som man kan bruge til at søge på internettet. Her på min hjemmeskærm, der kan I se et lille kompas nede i højre hjørne. Det er Safaris logo. Hvis I ikke har den, så skal I lige gå ind i App Store og hente Safari. Skriver Safari, søg, og så kan I se, så er den her i midten af skærmen. Nu har jeg den jo så jeg kan jo ikke downloade den, men det er her, hvor I downloader den. Og vi går lige tilbage igen til hjemmeskærmen. Og når I så skal bruge det her link til timeregistrering, så kan I gemme det som en lille app her på jeres hjemmeskærm, og det vil jeg lige vise jer, hvordan I gør. Så gå ind i den mail, jeg har sendt jer. Det gør jeg nu. Det var den første mail, jeg sendte, hvor I kan se linket her i midten. I trykker på linket, holder fingeren inde, så I kommer frem til at kunne sige kopier link. Og går tilbage igen ude på hjemmeskærmen. Så finder I jeres Safari-browser, og min den ligger jo så hernede i højre hjørne, så trykker I på den. Og øverst oppe i søgefeltet på browseren, der holder I fingeren inde, og så kan I sætte linket ind, som I lige har kopieret fra mailen, ved at bruge den øverste her, sæt ind. Så åbner den det link til timeregistrering, som vi kender, og som jeg har sendt til jer. Og grunden til, at jeg vil anbefale, at I bruger Safari, det er i forbindelse med valg af dato, hvor hvis I trykker hernede på dato, som nu er i midten af feltet her, så åbner der sig en kalender. Og så kan man simpelthen vælge datoen, i stedet for at skulle taste den. For når I taster, så er det, I kan komme til at taste forkert. For eksempel forkert årstal eller en forkert måned. Her der er I sikre på, at I vælger den rigtige dato. Når I skal gemme det her link via en Safari-browser som en app på jeres hjemmeskærm på telefonen, så trykker I øverst oppe i browserfeltet. Her står der docs.google.com. Så holder I nede på det, og så trykker I på den øverste, der hedder del. Så kommer der et nyt skærmbillede frem, og nede i højre hjørne, der kan I se, der er en lille pil, hvor der står se mere. Den trykker jeg på. Og så kan I scrolle lidt ned til nogenlunde på midten, hvor der står føj til hjemmeskærm. Den trykker jeg på. Og så kan I kalde den, hvad I vil. Nu kalder jeg det timeregistrering IF-kæmperne. Det er det, den automatisk foreslår. Og når I har givet den et navn, så trykker I på tilføj. Bum. Og så kan I se, nu ligger den faktisk som en lille app på min telefon, ved siden af den app, der hedder Kaspers. En lille app. Og trykker jeg på den her lille app, det gør jeg nu, så kommer jeg direkte ind på timesedlen, eller på den her formular, som jeg kan udfylde. Og det gør jeg så hver gang jeg skal udfylde en time. Det er rimelig nemt og tilgængeligt på den her måde. Så det er det, jeg vil anbefale. Og nu ved jeg godt, at det her det er iPhone. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kan lave en vejledning til jer, der bruger Android og andre ting. Men det var det.